kalder sinusrelationen. Og sinusrelationen den lyder, at siden A divideret med sinus til vinkel A er lige med siden B divideret med sinus til vinkel B er lige med siden C divideret med sinus til vinkel C. Og det gælder for enhver vilkårlig trekant. Hvis vi starter med, så vil vi gerne lige dele den op i to retvinklede trekanter. Vi går sådan, laver sådan en streg her, og den går så vinkelret på siden B. Så har vi to trekanter nu, retvinklede trekanter, der er mærket. Og så har vi en højde her i midten, og den vælger vi så at kalde H. Skriv lidt større. H. B. Vi starter med den første trekant. Så vi ved, at sinus til en hvilken som helst vinkel er lige med den modstående katete divideret med hypotenusen. Skriver bare lige hypo. Så det vil sige, at i den første trekant her, der må sinus til vinkel A være lige med HB divideret med C. Så det skriver vi sinus til vinkel A er lige med HB divideret med C. Kan du skrive det større sidste? Det sidste der? Ja. Skriv større. Sådan der. Ja. Det vil vi vil så gerne isolere HB, så den kommer til at hedde C gange, så flytter vi C over på den anden side af lighedstegnet, så den kommer til at hedde C gange sinus til vinkel A er lige med på B. Yes. Så har vi den første trekant, så tager vi trekant nummer 2. Det er den her. Så går det her. Gør den her. Der ved vi så stadigvæk, at sinus til en hvilken vinkel er lige med modstående katete til hypotenusen. I og med det C her den her gang, så hedder det så sinus til C, vinkel C, er lige med modstående katete, igen HB, hypotenusen, det er den her gang A. Så skriver vi H, så start HB, divideret med A. Yes. Så vil vi igen gerne isolere HB, så vi flytter A over på den anden side af lighedstegnet, så det bliver til gange, så det bliver til A gange sinus til C er lige med HB. Nu har vi to ligninger med HB, hvor HB er isoleret begge steder, står alene på den ene side af lighedstegnet. Og i og med, at HB er det samme i begge trekanter, så må vi så sætte de to ligninger her ud sammen lige hinanden. Så det må altså være, at C gange sinus til A er lige med A gange sinus til C. Ja. Så for at vi får vores kære sinusrelation frem, så dividerer vi så med de to sinusser på begge sider af lighedstegnet. Så så kommer den til at hedde C divideret med sinus til vinkel C
er lige med A divideret med, og så smider vi den derover, divideret med sinus til vinkel A. Og hvis vi så lige bytter over på den, fordi det ser lidt pænere ud, så hedder den A divideret med sinus til A er lige C divideret med sinus til C. Og så har vi bevist vores kære sinusrelation, at siden A divideret med sinus til vinkel A er lige med siden C divideret med sinus til vinkel C. Woo! Hej Christina. Jeg skal så bevise kosinusrelationerne, som jeg har skrevet et eksempel af her, som er a anden lige med b anden plus c anden gange 2 b gange c gange cosinus til vinkel A. Der er 3 situationer, der er en her, der hedder c anden lige med a i anden plus b i anden gange 2 gange a gange c gange cosinus til store C, og så den samme med b. For at bevise den her skal vi bruge 2 forskellige formler. Vi skal først og fremmest bruge Pythagoras læresætning, som er a plus b lige med c og så skal vi bruge cosinus, som er den hovedspillende katete delt med hypotenusen. Det smarte ved kosinusrelationen er, at man kan bruge den i hvilken som helst trekant, altså en vilkårlig trekant. Og det har jeg så tegnet her. Så kalder vi den her nede for A, heroppe for B, og her for C. Så kan vi ligeledes kalde de overstående sider for her lille c, lille a, og den her nede kalder vi for lille b. For at bevise læresætningen, så skal vi gøre det her til 2 retvinklede trekanter. Det gør vi ved at lave en højde her på B. Så kalder vi højden for HB. Og nu har vi så 2 nye trekanter her. Trekant 1, trekant 2. Så den her side hernede kan vi kalde for X. Og skal vi kalde den her over for B minus X. Ja, så skriver vi så det her op som Pythagoras læresætning. Så vi har den ene katete, som er X. Vi starter med hypotenusen selvfølgelig, som er C. Og så er det kateten X lige med højden i anden. Herover der gør vi så det samme igen og siger, at hypotenusen er A i anden, minus, så vi har en parentes, B minus X i anden, lige med højden til B i anden. Og så smart, når vi har 2 sætninger, som er udtryk for det samme, nemlig højden til B, så kan vi sætte dem over for hinanden, så det bliver C i anden minus X i anden lige med A i anden minus B minus X i anden. Sådan der. Og vi vil jo gerne bevise cosinus til side A. Så derfor skal vi isolere lille a. Og det gør vi ved at rykke den her parentes over på den anden side. Og da det er en minusparentes, kommer den til at hedde C i anden minus X i anden plus parentes B minus X i anden lige med A i anden. Jeg vil så udregne parentesen og så bytte rundt, så A står først, for det ser meget smukt at kigge på. Kommer helt ned og ligger her. A i anden lige med C i anden minus X i anden. Så bliver det her
anden minus 2 x minus, plus x i anden. Nu har vi så en dejlig lang sætning her, men den kan vi heldigvis forkorte ved, at de to x'er går ud med hinanden. Jeg skriver videre heroppe, så det bliver a i anden lige med c i anden lige med c i anden plus b i anden minus 2 bx. Og nu vil jeg være derhen af, men vi vil gerne væk med x'et. Og her kan vi så bruge cosinus til vinkel. Og vi skal have til vinkel A. Så der skal vi lige lave en omskrivning på det, så jeg gør her, så vi siger cosinus til store A er lige med den hosliggende katete, som er x, det med hypotenusen, som er c. Så vil vi gerne have isoleret x. Det gør vi ved at dele med c på begge sider, så det bliver cosinus til a ganget. Vi ganger med x på begge sider. Vi ganger med c på begge sider, det er min fejl. Ganget med c lige med x. Den her kan vi så plotte ind derovre, så vi siger det første stykke her, cosinus til a ganget med c. Vi vil ud med vores x der. Så det bliver a i anden lige med c i anden plus b i anden minus 2 b. Så sætter vi vores cosinus ind der. Så det bliver c ganget med cosinus til vinkel A. Så har vi bevist cosinusrelationerne for en retvinklet, eller en vilkårlig trekant. Og hvis du så tog en hvilken som helst anden højde, så vil du også bevise de andre tre. Hej Christina. Jeg skal også lige sige lidt om sinusrelationerne. Det er, at de er ikke særlig gode, engang når de skal være risikable at bruge, hvis du skal for eksempel regne vinkler ud. Og så er de også lidt upraktiske i forhold til den kære cosinusrelation, fordi at man skal have et sæt vinkler, det vil sige, at du skal kende en side A og en vinkel A, og så måske resten, det er jo så lidt meget. Men man skal kende et sæt, og det er ikke lige altid det er, så derfor er det sådan ikke altid lige praktisk. Hej igen, Christina. Jeg har lige lidt ekstra intro. For at man kan bruge cosinusrelationerne, så skal man minimum kende 2 sider og 1 vinkel. Og hvis det er, at man gerne vil bruge cosinusrelationerne i en stum vinkeltrekant, så skal man også gøre det. Men så kommer højden bare til at ligge herude i stedet for. Og så er det lidt nogle andre fremgangsmåder skal bruge, men det er stort set det samme.